For nogen, Marianne, der ville det her jo svare til et års forbrug, særligt af cola. Men for dig, der svarer til en måneds forbrug. Fuck. Hej. Velkommen til Forlystelsesparken. Tak. Jo, tak. Som I kan se, så står jeg med hænderne på ryggen. Ja. Og hvis I godt kunne tænke jer at se, hvad jeg har på ryggen, så synes jeg umiddelbart, at I skal åbne den taske der og se, hvad der er i den. Ja. Wow. Hold nu kæft. Det der, det er jo en måneds forbrug af energidrik for dit vedkommende. Daniela drikker i gennemsnit 112 energidrikke om måneden. Det svarer til 800 kroner. Det er jo sindssygt, det der. Der ligger sakshus på mange. Hvad får du? Hvad er sådan en helt almindelig hverdag for dig? Hvad får du tiden til at gå med? Nogle dage har jeg nogle møder på jobcentret, eller møder med min mentor. Hvis jeg ikke har det, så bliver det noget gåtur med hunden. Ja, fordi når vi sidder og kigger på jeres økonomi, så er der jo i hvert fald en ting, der springer os i øjnene i forhold til, hvad du også bruger din tid på. Nej. Jeg tror godt, jeg ved, hvor det bærer hen. Hvad level er du nået til i Candy Crush? 2800 måske. Og altså, jeg kender jo ikke det her spil, så jeg ved ikke, men jeg tænker, du sådan rimelig hurtigt kan gennemskue et eller andet fornuftigt træk i det her. Kan du ikke prøve at fortælle mig, hvad det er, jeg skal flytte, for at det giver mening? Jamen, så skulle du flytte den røde... Altså den her? Ja, over på den blå. Og sådan her. Så nu er der 5 på stribe? Ja, så vil de forsvinde. Så forsvinder de? Ja. Kan vi prøve? Ja. $21.700 og en chat. Og det er bare på det sidste år. Ja. Jeg var overhovedet ikke klar over, at Birgitte brugte penge overhovedet på Candy Crush. Birgitte, hvad tænker du om det her? Altså, hvorfor vælger du at bruge næsten 22.000 kroner på et spil, du kunne spille gratis? Godt spørgsmål. Være i en anden verden, tror jeg. Hej vi er. Kom I herover og stil jer. For nogen, Marianne, der ville det her jo svare til et års forbrug, særligt af cola. Men for dig, der svarer til en måneds forbrug. Fuck. Du indtager hver måned 180 liter cola og ryger 600 cigaretter. Det er jo vanvittigt. Hold da op. Ej, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Og det gør jeg godt nok heller ikke. Hold da op. Nej, Maja, du står og ligner en, der er gået i chok. Ja, men jeg synes, det er fuldstændig... Jeg vidste godt, hun drak meget, men jeg tror også, det er fordi, det bliver stillet op på den her måde. Det er jo sygt. Jeg synes, det er sådan lidt flovt at stå og drikke så meget cola. Altså, det er 180 liter om måneden, vi snakker. Vi håber, at eksperterne de kan hjælpe os med at finde den rigtige vej ud af vores gæld, og kan hjælpe os med at finde ud af, hvad det er, vi gør galt, siden vi bliver ved med at stå stille. Vi har været inde og se på jeres skattepapirer, og der kan vi jo fortælle dig, at du i dag skylder 149.000 kroner. Okay. Og som du også afvikler til med 1.500 kroner hver måned. Og det bliver så til 18.000 kroner i indeværende år. Det er jo sådan, at skat de har en rentetilskrivning på 8% om året. Det vil sige, i det her tilfælde bliver det til 12.000 kroner. Og hvis vi trækker dem fra de 18.000, du afvikler med, så er der altså kun 6.000 kroner, der reelt går ned som nedskrivning på den her skattegæld. Men den afviklingshastighed, der er i dag, så vil det tage 13,5 år. Hold nu kæft. Det er for lang tid. Det er det. Det er alt for lang tid. Ja. Copenhagen, 10.000 kroner på 4 dage. Ja, 10.000. Det er det, I står til at skulle bruge. Ja, altså det kan jeg sige, det gør vi ikke i år. Nej. Men måske til næste år. Men i år gør vi den ikke, fordi der har vi fået billetterne i gave af min mor.
for eksempel at skulle sælge billetterne og Tenthouse og så videre til Copenhagen i år, jamen så, så kan I ikke bruge pengene alligevel på noget gæld eller lignende, fordi at det har været en gave fra Eriks mor. Derfor er det, jeg finder det fuldkommen uetisk at ikke bruge gaven til en gave. Der er gået en måned siden Luksusfældens eksperter forlod Ragna og Erik, og de er nu tilbage i Horsens for at høre, hvordan parret har klaret den seneste måned. Men der venter eksperterne en overraskelse. Hej. Hej. Godt at se dig. Hvordan går det? Det går okay. Ud fra vores egen beregning, så synes jeg, vi har overholdt det, vi skulle. Godt. Erik, hvorfor står du alene? Altså, Ragna har ikke i dag, fordi at... Vi føler, at den måde, vi mødte os på, vi gik til hinanden på, ved den første tavle, det var bestemt ikke sådan, vi mener, at man skal snakke til hinanden. Og det har faktisk ramt hende. Hun tog det meget personligt, og blev ramt. Ekstra ærgerligt, at det ender så brat med Ragna, ikke? Ja. Men vi er glade for, at du vil. Ragna, hun kommer med en kat, der lige har været til dyrlæge, så vi skal lige lade hende passere, så hun ikke står Nå. Fordi der er en meget stresset kat i en kasse. Okay. Og hun er ok? Både katten og Ragna? Ja. Det er godt. Men sidste gang vi var her, der havde I jo de her 2 muligheder, I kunne vælge. Og I valgte løsningen med at gå efter og lease 2 biler, skille af med jeres gamle biler, og kan man sige, have en madpost på 4.000 kroner. Ja. Og når vi kigger på, hvordan I har brugt jeres penge den seneste måned, jamen så har I klaret det med bravur. Altså, der har ikke været nogen slinger i valsen i forhold til at overholde den her madpost. Så det er jo rigtig, rigtig godt gået. Og fordi I jo har også overholdt alle de aftaler, som vi gav jer sidste gang, så vil vi faktisk gerne give jer en gave. Værsgo. Tak for det. Der er ikke så meget andet end held og lykke med fremtiden. Jo, tak. Og hils Ragna, ikke? Jo, skal ja. Hils endelig, Ragna. Og have det godt. Jo, tak. Og rigtig god festival. Jo, tak. Hej. Hej med.